Når det nu er koldt i lille Danmark, så er det jo dejligt at være på Ibiza. Seat Ibiza har været på markedet i mange år og har altid været populær for at være en lille, handy og prisfornuftig bil. Her er den så i seneste aftapning med en del opdateringer, også designmæssigt, især fronten. Men om den stadigvæk er en lille velkørende bil til de fornuftige penge, finder vi ud af. Lige første gang, man kommer afsted i Ibiza'en her, der tænker man, der er kun 5 gear. Motoren kunne godt trække et 6. gear, men med det høje udveksling, der er i 5. gear, så savner man det faktisk ikke. Støjniveauet er ganske fornuftigt, og det er sjovt med det der med støjniveau, fordi at det er sådan en relativ ting. Nogle gange kan man sidde i en bil, hvor man tænker, jamen, det her det er da en bil med et dejligt lavt støjniveau, og alligevel så har man svært ved at høre hinanden, især hvis der sidder nogen på bagsædet, og man snakker sammen. I Ibiza'en her, der kan man godt tænke, især ved lave omdrejninger, der er der lidt dieselstøj, og den hører måske ikke til den allermest støjsvage. Men alligevel så kan man sagtens høre hinanden, når man sidder i kabinen og snakker. Og det er jo altså en god ting, og det er det, der i hvert fald i min optik gælder. Ibiza'en kan selvfølgelig fås med både benzin- og dieselmotor. Versionen, vi sidder i her, det er med en 90-hestes 1,6 liters dieselmotor. Og den kan også fås i samme størrelse, men med 105 heste. Og den her 90-hestes motor klæder bilen rigtig godt. Det maksimale drejningsmoment er 230 Nm, som er til rådighed ved 1500 omdrejninger. Og med en egen vægt på små 1250 kg, så er det lige tilpas til den her bil. Og ikke mindst, når man skal se på det med miljømæssige øjne og pengepungen. Seat lover, at den går små 24 km på literen, og som sædvanligt skal man trække lidt fra, men hvis man kører pænt, så er det faktisk muligt at komme ret tæt på. Gearskiftet er super lækkert, går præcist, man finder hurtigt gearne, styretøjet præcis, instrumenteringen fornuftig, og interiøret også ganske nydeligt. Lige på nær det der med plastfarverne, jeg synes, det er sådan et væld af forskellige farver, og det passer ikke rigtig godt sammen. Vi har en radio her, som passer fint ind i interiøret, men den er altså ikke let at have med at gøre, og jeg kan godt lide det der med, at der er fra 1 til 6, så man kan vælge stationerne lynhurtigt bare ved at kigge ned og trykke en gang. Her skal man ind i menuen og lige i gang, og det bryder mig ikke om. Det skal være enkelt. Nu er Ibiza'en kun 4,3 meter lang, så det er jo selvfølgelig begrænset, hvor meget plads der er i kabinen, og sådan noget ved man, når man køber bilen. Hvis jeg med min 175 cm sidder bag rattet, så kan jeg sidde bag ved mig selv, men også kun lige sidde der. Nils med sin 192 cm kan også godt sidde bag sig selv, hvis han sidder her bag rattet, men ikke så behageligt. Med hensyn til bagagerummet, så er det på små 300 liter, og der er en lidt høj læsekant, men det fungerer udmærket. Skal vi se på de negative sider? Der er meget små. Altså, jeg vil sige, at udsynet skråt bagud, jamen det er, som i mange andre biler, ikke specielt godt. Man har en god indstigning, medmindre man er 1,92, som Niels, han banker imod et eller andet, hver gang han skal ind i bilen. Men så kan man bare lade være med at være så forvokset. For lige at zoome op, så har vi jo en dejlig lille bil her, som jo på ingen måde irriterer. Der er ikke noget, man sådan bliver irriteret over. Den fungerer på alle punkter. Og vil jeg købe den? Jamen det vil jeg helt sikkert, men i en anden farve. Godt nok mener Niels, at det er en rigtig rapfarve, og det er det selvfølgelig også, men jeg synes, den er sådan lige over rap. Men smag og behag, jeg vil i hvert fald vælge en anden farve. Men gennemført bilen.